Grimms eventyr, der troede jeg, at der var tale om nogle eventyr, der var skrevet af en mand, som hed Grim. Ligesom H.C. Andersen havde skrevet nogle eventyr. Dem kendte jeg. Da der gik et års tid, så blev jeg jo klogere på det punkt, og opdagede, at det var i virkeligheden nogle folkeeventyr, som var samlet af to brødre. Men alligevel, så kan man sige, at barnet dengang begik det, som Theolonius Monk har sagt i en anden forbindelse, the secret of the right mistake, hemmeligheden ved den rigtige fejltagelse. For barnet fornemmede måske der instinktivt rigtigt, at brødrene Grimm var en slags siamesiske tvillinger, åndeligt talt, selvom de slet ikke var tvillinger i virkeligheden. Vi kan netop i år fejre 200 året for deres fødsel. Den ene hed Jakob Grimm, og Jakob Grimm han levede fra 1785 til 1863. Og Wilhelm Grimm, han levede fra 1786 til 1859. De blev altså ikke født i samme år. Der var et år og en måned imellem dem. Men de blev da født af de samme forældre og i den samme by. Og resten af deres liv holdt de også sammen. De studerede begge to jura, men den juridiske eksamen brugte de ikke til nogen verdens ting. I det de blev bibliotekarer. Først var de bibliotekarer, og senere blev de ansat ved universitetet i Göttingen. Og derfra blev de også afskediget på samme tid af politiske grunde. Det var i 1837. Så flyttede de til Berlin, og der boede de lige til deres død. De var altid fælles om at skrive deres værker, og man kan sådan set ikke sige, hvad den ene har lavet, og hvad den anden har lavet. Det går sådan ud i et. De havde fælles arbejdsværelse. De havde fælles bibliotek. Men Wilhelm Grimm var gift og havde en del børn. Jakob Grimm blev boende i huset. Han blev aldrig gift. Og han var så også den, der levede længst. De to blev først kendt for en udgave af en tysk ordbog. Altså to jurister, som går hen og bliver sprogvidenskabsmænd. Så udgav de et værk om den ældre Edda, og mange andre bøger om sprog. Det, som imidlertid nok vil bevare deres navn til sene tider, det er deres berømte eventyrsamling. Den hedder Kinder und Hausmärchen. Nu ryger mikrofonen. Og den udkom 1812-22. Og den blev et meget skelsættende værk i europæisk litteratur. I det man vel kan sige, at der i dag ikke findes et barn i Europa, uden at det på en eller anden måde er bekendt med Snehvide, eller Askepot, eller Tornerose,
eller andre af disse eventyrfigurer. Ja, langt, langt uden for Europa er Brødrene Grimms eventyrsamling blevet kendt. Det var i sidste øjeblik, at disse eventyr blev opsamlet. I dag er det jo sådan, at folkemindesamlerne, de samler børneleje hos mennesker på 40 og derover, fordi børn ikke leger disse lege mere. Og det er jo betænkeligt. Men hvis man nu noterer disse børneleje ned, så kan man måske om nogle år i børnehaver og i skoler lære børnene disse lege igen, så er de dog på en eller anden måde bevaret, sådan så de kan tages frem senere. På samme måde var det ved at gå med eventyrene. Der var nogle enkelte mennesker, som huskede dem endnu, men det var få, og endnu færre var de mennesker, der huskede dem godt. Brødrene Grimms eventyr satte så skub i eventyrindsamlingen over hele Europa. Vi må tænke på Svend Grundtvig her i Danmark, på Asbjørnsen og Mo oppe i Norge, på Afanasjev over i Rusland osv. Og alle vegne var det på høje tid, fordi den fremtrængende folkeoplysning gjorde, at menneskenes hukommelse blev svækket. For uden at eventyrene var kommet i miskredit, fordi rationalistiske præster og skolelærere kaldte dem for ammestuehistorier, det var ikke mere fint at kende eventyrene, det var ikke mere fint at huske eventyrene. Man har i dag en teori om, at eventyr, ja, der er nogle få motiver i eventyrene, og disse motiver, de vandrer så, og så skifter eventyr dragt alt efter, hvilket miljø det bliver fortalt i. Bliver det nu fortalt i et bondsk miljø, så får det en dragt, bliver det fortalt i et borgerligt miljø, så får det en anden dragt. Og der findes altså utallige varianter af eventyrene. Personligt tror jeg, at dette med de mange varianter af eventyrene i grunden er et forfaldstegn. At eventyrene kom i så mange varianter, skyldes, at man ikke mere huskede, hvad det hele rigtigt gik ud på. Der var en dansk professor, som i 1948 var nede i Syditalien, og der var han sammen med nogle hyrder, og disse hyrder var analfabeter. Og han troede nu, at disse hyrder ikke kunne have særlig meget at tale med hinanden om ved bålet om aftenen. Meget overrasket blev han, da han opdagede, at disse hyrder kunne recitere Dantes guddommelige komedie. Og det er altså et værk på mange tusind vers. Et flerbinds værk. Hvordan kunne de nu gøre det, når de ikke kunne læse? Jo, de havde fået et menneske, som kunne læse, til at læse det højt for sig en gang eller to, og så havde de lært tingene uden ad. Og hvor nu den ene slap, kunne den næste fortsætte recitationen. Analfabeter har en strålende hukommelse. Nøjagtigt det samme kan man jo lægge mærke til, for eksempel i Steinerskolen, hvor jeg er ansat, at så længe børn ikke kan læse, er deres hukommelse ypperlig. Når man lærer dem at læse,
ødelægger man i grunden deres hukommelse. Og når de har kunnet læse i et par år, så kan de ikke engang mere synge de simpleste morgensange uden sangbog, dem de ellers har kunnet stå og synge uden ad. Der sker noget med hukommelsen, der hvor læsefærdigheden kommer ind. Der var altså ikke så mange, som huskede eventyrene sikkert mere, men en af de meget gode gamle eventyrfortællersker, en bondekone, der hed Frau Fiemelin, hun kaster et interessant lys over den eventyrtradition, som brødrene Grimm fandt de sidste rester af. Hun var en kvinde midt i 50'erne, der regnedes man dengang for gammel, når man havde nået denne alder. Og hun kunne fortælle eventyrene i et vist tempo, så bagefter kunne hun fortælle dem i meget langsomt tempo, men fuldstændig ordret, ligesom første gang, sådan som man kunne sidde og notere dem ned. Og hun var meget, meget opsat på, at eventyrene skulle nedskrives, sådan som hun havde hørt dem. De var for hende en slags hellige tekster. Og hun sagde, at det ikke var enhver givet at kunne genfortælle eventyrene, at kunne huske eventyrene. I mange tilfælde måtte brødrene Grimm have flere forskellige folk til at fortælle eventyrene, og måtte stykke dem sammen af forskellige varianter. Det blev de nu meget dygtige til. De kunne lytte sig ind i eventyrets tone, og især Wilhelm Grimm var meget dygtig til at høre folkesproget og gengive det i skriftsproget. Nu dette med vandremotiverne, at motiver vandrer, at den ene har fået historien af den anden, og så fortæller den på sin måde. Behøver det altid at være sådan? Kan det ikke være sådan, at to beslægtede ting opstår omtrent samtidig? Jeg må her fortælle, hvad jeg selv har oplevet. En dag, da jeg var på vej til Egypten i flyvemaskine, sad jeg og læste en beretning i en bog om fantastiske hændelser til søs. Der læste jeg om tre fyrpassere, som var blevet borte på et fyr ude i Atlanterhavet i året 1900. De havde efterladt sig en logbog, hvor i de skriver om en storm, som man ikke kender til nogen andre steder. Men de forsvinder ikke, da denne rædselsfulde orkan i tre dage drejer rundt om øen. Nej, de forsvinder nogle dage efter, da der er roligt, da der er havblik. Og så skriver de de mærkelige ord. Alt roligt, havet stille, Gud overgår alt, og så forsvinder de. De har ingen båd, de har ingen mulighed for at komme derfra. De har ikke været op og slås, de er bare forsvundet. Det optog mig mægtigt, og om det skrev jeg en lille roman, der hedder Tårnet i Atlantis. På akkurat samme tid sad der over i Skotland en komponist, som hed Maxwell Davis. Han var af helt andre veje blevet optaget af den samme historie, i det han var i familie med en af de tre mænd, som forsvandt. Han skrev på samme tid en opera. Den opera har jeg set her i Odense. Den blev opført for et par år siden. Den hed The Lighthouse. Og jeg var meget rystet, da jeg så den. Fordi han skildrer de tre søfolk, som er blevet borte,
på fuldstændig samme måde, som jeg skildrer dem. Og man ved ingenting om dem. Intet. Og hvordan kan det nu gå til, at to mænd på samme tid fortæller den samme historie? Kunne det ikke tænkes, at der svæver sådan en slags sky over os, og at to mænd på samme tid tapper noget ud af den sky og bruger det på beslægtet måde, men alligevel på en sådan måde, så det ligner hinanden? Eventyrene har jo været ude for stærk kritik i årenes løb. I min levetid har man beskyldt eventyrene for at være grusomme. Man har beskyldt dem for at være kvindeundertrykkende. Man har beskyldt dem for at give børnene et feudalt sindelag, sådan så de kommer til at være underdanige over for grever og baroner og konger og kejser osv. Det er rigtigt, at der i eventyrene forekommer grusomheder. Men disse grusomheder, de tjener altid et formål. Som vi nu kan se i eventyret Hans og Grete, forvandlingen ville aldrig kunne finde sted, uden at grusomhederne var der. Desuden oplever børnene dem med fryd i øjet. De synes, at det er dejligt, at Snehvides onde stemmor skal danse i disse sko, hvor i hun, altså disse glødende sko, hvor i hun så omkommer. Så må man jo også sige, at når man oplever noget bloddryppende i et eventyr, behøver man ikke at forestille sig det værre, end man magter. Man kan bare lukke af og sige til sig selv, det her, det vil jeg ikke se, det vil jeg ikke høre. Det er jo ikke som med fjernsynet, hvor man er hypnotiseret til skærmen og må se til ende, at denne stakkels munk i Vietnam, han brænder op overhældt med benzin. Det er virkelig en uafrystelig ydre realitet, som der ikke er noget at gøre ved. Er eventyrene kvindeundertrykkende? Ja, man siger jo, at de handler om kvinder, som sidder i et tårn og venter på prinsen på den hvide hest, som så skal komme og frelse dem en skønne dag. Der er et eventyr, der er på den måde. Det er det, der hedder Klokkeblomst eller Rapunzel. De fleste af de kendte eventyr har en kvindelig heltinde. Askepot, Snehvide, Snehvide og Rosenrød, Hans og Grete. I mange af dem er det kvinden, som er meget aktiv, Brorlil og Søsterlil, Hans og Grete og så videre. Det passer ikke. Og som vi skal høre senere i foredraget, kvinder betyder i eventyr ikke slet og ret kvinder, men de betyder en kraft i mennesket. Ligesom en mand ikke slet og ret er en mand, men mand og kvinde er en del af den psykiske totalitet. Nej, det kan man vist godt springe let hen over. Men nu det, at børn skulle få et særligt feudalt sindelag, er at høre eventyr. Fordi der forekommer konger, dronninger, prinser og prinsesser. Jeg er undskyld, men netop i Mellem-Europa, hvor eventyrene er mest populære, der afskaffede man jo allerførst de forskellige kongedømmer, fyrstendømmer og så videre. Og intet tyder der på, at man skulle være på vej til at indføre dem igen.
det har vist heller ikke ret meget på sig, det der. I aften skulle vi jo høre noget om eventyrtolkning. Og jeg har lovet at tale om Rudolf Steiners eventyrtolkning. Den allerførste, som har forsøgt at tolke eventyr, det var Wilhelm Grimm. I Kinder og Havsmærchens tredje ben, der siger han, fælles for alle eventyr er en tro, som rækker tilbage til den allerældste tid. Den giver sig udtryk i en billedlig opfattelse af oversanselige ting. Dette mytiske ligner små stykker af en søndersprungen ædelsten, der ligger spredt på jorden mellem græs og mos, og kun bliver opdaget af det øje, som ser skabt. Betydningen er for længe siden gået tabt, men den fornemmes endnu og giver eventyret dets indhold, mens det samtidig tilfredsstiller den naturlige trang til det vidunderlige. Eventyrene er aldrig det blotte farvespil af en indholdsløs fantasi. Det vil altså sige, at brødrene Grimm selv mente, at eventyrene ikke bare stammede fra en svunden tid, men også fra en tid, hvor menneskene havde en anden bevidsthed end den, man har nu. En såkaldt mytisk bevidsthed, sådan som man i dag har fundet den, for eksempel hos hottentotter og buskmænd og andre naturfolk. Brødrene Grimm var pessimistiske med hensyn til, om man kunne finde frem til baggrunden for eventyrene, om man kunne finde frem til denne mytiske bevidsthed. De mente, at ædelstenen var sprunget i stykker. Man kunne samle resterne af dem op. De lå der på den mossede bund. Og man kunne sætte den søndersprungne ædelsten sammen til større eller mindre enheder, men tolke dem, det ville de ikke give sig af med. De opfattede sig som eventyrernes ydmyge tjenere. Den første, som forsøgte at finde frem til baggrunden for eventyrene, det var Rudolf Steiner. Han stod pudsigt nok i en vis forbindelse med brødrene Grimm, i det Wilhelm Grimms søn, kunsthistorikeren Hermann Grimm, var en ven af Rudolf Steiner. Og Rudolf Steiner havde jo den opfattelse, at der ikke er nogen grænse for menneskets erkendelse, undtagen den grænse, som mennesket selv sætter. Med andre ord, brødrene Grimm havde selv sat en grænse, men det må være muligt at overskride denne grænse. Rudolf Steiner var eventyrtydningens pioner. Han lavede ikke mere end nogle få foredrag om, i hvilken retning eventyrtydningen skulle gå. Men han har haft forskellige elever. Rudolf Meyer, Friedel Lenz, Udo de Haas, Rudolf Geiger og mange andre. Og disse elever har så fulgt Steiners anvisninger. Og det er disse forskellige anvisninger, jeg vil prøve at bygge på i aften. Når man fortolker et eventyr, begår man egentlig en synd imod eventyret? I hvert fald må man aldrig nogensinde fortolke et eventyr, når man har fortalt det til børn. Det er fuldstændig som en god vittighed.
enten fatter folk pointen og ler, eller også er alt forgæves, når ja, man kan nok forklare pointen, men de ler ikke alligevel. Det strider mod eventyrets væsen, og det strider imod barnets væsen, at få eventyren fortolket. Men nu er vi jo ikke børn. Vi står ikke på barnets bevidsthedstrin. For os er barnets måde at opleve eventyr på noget, der hører mindernes verden til. Vi har en anden måde at tænke på. Vi vil forstå. Vi vil gerne analysere. Vi vil ned til de dybere lag, fatte dem med vores forstand, ikke bare med vores følelse, sådan som barnet gør. Og derfor vil jeg i aften prøve at tolke eventyrene. Men altså, jeg gentager, det er noget for voksne. Det er absolut ikke for børn. Det ville tage duften af eventyret, hvis man forklarede til børn, se, det her, det betyder altså sådan, og det her, det betyder sådan. Desuden ville børn meget hurtigt blive ked af at skulle opleve eventyrene på den måde. I en Rudolf Steiner skole fortæller vi eventyr. Det gør vi i børnehaven, i børnehaveklassen, og vi gør det i første klasse. Og vi bruger de gode gamle folkeeventyr. H.C. Andersen venter vi lidt længere med. Så trækker vi gardinerne for vinduerne, og så tænder vi et levende lys. For derved genskaber vi, eller forsøger vi at genskabe, den ældgamle situation, at der sidder det gamle menneske ved bålet og fortæller. Sådan har fortællersituationen jo altid været ved indianernes bål, ved trænlampen oppe på Grønland, ved Islands tørveild, ved den åbne kakkelovens låge i de danske byer, ved tælleprosen ude på den jyske hede. Og så skal man ikke give sig til at dramatisere og sige, og så slugte ulven Rødhætte, for så bliver børnene bange. Og det er ikke meningen. Nej, man må stole på, at eventyret virker i sig selv. Der er så stor en kvalitet i eventyrenes billeder, at man bare skal lade den episke strøm flyde jævnt og roligt, så vil eventyrene virke. Og børnene sidder med øjne så dybe som brønde og lytter, og de husker det, og de husker det mange år frem i tiden. Hvorfor skal man så fortælle eventyr? Ja, vel først og fremmest, fordi eventyrene rummer store, stærke, rige, indre billeder. Billeder, som det er en skat at have i sit indre, at have i sin hukommelse. Hvem ville have været for uden den lille tabroskrædder, eller Rødhætte, eller Snehvide, eller Tornerose, eller Rumleskaft, eller alle de andre dejlige figurer, man har oplevet i eventyrene. Eventyrene bekræfter jo også altid en moralsk verdensorden. Man går grueligt meget ondt igennem, men det gode sejrer til sidst. Det er sikkert og vist. Et ægte eventyr vil altid ende med, at det onde bliver besejret, og de gode får deres løn.
Og når man hører eventyret som barn, så kan man få et forvarsel om, at verden er ond. Den er vanskelig. Der vil dukke svære ting op for dig. Men på den anden side set, man får samtidig troen på, at det onde kan overvindes. Vanskelighederne er overkommelige. Hvor er eventyrene blevet til? Rudolf Steiner har ikke udtalt sig om det. Man må her gætte. Meget tyder på, at eventyrene er blevet til i middelalderen eller tidligt i renæssancen. Men de har et verdensbillede, som ikke er det, der var kirkens. Det er nok et kristent verdensbillede, men det er et ældre verdensbillede. Der var nemlig sket det, at i året 581, der havde man på et kirkemøde i Konstantinopel afskaffet menneskets sjæl. Og vedtaget, at menneskets ånd. Indtil da havde mennesket bestået af legeme, sjæl og ånd. Nu vedtager man, at mennesket har ikke nogen ånd, men der er nogle sjælelige processer af åndelig karakter. Omtrent 1000 år senere, ja, godt 1200 år senere, afskaffer man så også sjælen og finder ud af, at mennesket har heller ikke nogen sjæl, men mennesket har nogle kemiske, biologiske processer af sjælelig art. Sådan som man altså i dag har en psykologi, altså en sjælelærer, som siger, at mennesket ikke har nogen sjæl. Altså en sjælelærer, som beskæftiger sig med noget ikke eksisterende. Det er jo i høj grad paradoksalt. Men man kan se på eventyrene, at de har det gamle kristne billede, som Paulus endnu havde, at mennesket består af legeme, sjæl og ånd. Og man må derfor tro, at eventyrene er skabt af en esoterisk kristen gruppe til belæring for folket. Man kunne for eksempel tænke sig, at det var rosenkreuzerne eller nogle andre, som har siddet inde med en esoterisk viden, som har skabt eventyrene. Det var første halvdel. Eventyrene var jo altså oprindeligt fortalt for voksne, og har virket, fordi menneskeheden, som brødrene Grimm også mente, havde en noget anden bevidsthedstilstand end den, man har i dag. At man har tænkt meget mere i billeder, oplevet på en anden måde. Man har haft en mytisk bevidsthed. Men lad os nu prøve at trænge lidt ind i, hvad der ligger i eventyrene af dybere indhold. Når eventyrene taler om mand, så menes der som regel ånd. Når man taler om en kvinde, menes der som regel sjæl. Nu kører jo imidlertid begreberne sjæl og ånd fuldstændig rundt for os i dag. Så vi må prøve at finde frem til en fælles definition af, hvad der ligger i ånd og sjæl. Man kan sige om et menneske, at det er åndfuldt, og man kan sige om et menneske, at det er sjælfuldt. Hermed menes to vidt forskellige ting. Det åndfulde menneske har en klar, funklende tankegang, er vittigt, men der er også en vis kølig distance til andre mennesker. Det sjælfulde menneske er favnende,
imødekommende, har store, sådan lidt fugtige, venlige øjne, føler man. Der findes sjælfulde mænd, og der findes åndfulde kvinder. Søren Kierkegaard var en åndfuld mand. Madame de Stael eller Karen Blixen var en åndfuld kvinde. Sjælfulde kvinder er der så mange af, så jeg vil ikke nævne nogle eksempler. Men en sjælfuld mand, ja, det var for eksempel B.S. Ingemann, når han siger, Gud ånder på øjet, når det græder. Det er sjælfuldt. Eller Ludvig Holstein, når han siger, du fine hvide æbleblomst, hvem gav dig dette lykkeskær? Ak, jeg er solens hjertenskær, svarer den så. Det er sjælfuldt. Altså, ånd, det har noget med det funklende, med det klare, med det kølige at gøre. Det har noget at gøre med at opleve verden mere med de intellektuelle kræfter. Det sjælfulde, det har noget at gøre med at opleve mere med hjertet, at opleve mere følelsesbetonet. Og nu kan vi så måske også komme frem til en forståelse af, hvorfor prinsen altid skal have prinsessen i slutningen af eventyret. Et sandt eventyr slutter jo med, og de levede lykkeligt til deres dages ende. Og det er vel netop et af de steder, hvor man ser allertydeligst, at eventyrene handler om en helt anden virkelighed end den ydre materielle virkelighed, som vi ser ude omkring os. Hele eventyret beskriver jo en lang og vanskelig proces. En indvielsesvej, kunne man sige, hvor det åndelige og det sjælelige søger hinanden. Og så til sidst, så finder der det sted, som de gamle mystikere i middelalderen kaldte Unio Mystica, det mystiske bryllup. Den totale harmoniske forening af det sjælelige og det åndelige. Og det er det, som eventyret vil sige med sine ord om, at de levede lykkeligt til deres dages ende. Hvorfor er der så ofte i eventyrene tre brødre? Eventyrene er klodshandstypen, hvor de to ældste brødre er de kloge, de begavede, dem der egentlig skulle have alle chancer. Og dog er det slet ikke dem, der får prinsessen og det halve kongerige. Men det er den lidt dumme, oversete bror af askeladen-typen, Esben Askepuster, som har ligget derhjemme ved asken og ikke været regnet noget som helst af de to andre. Her er tale om tre forskellige åndelige kræfter. Når menneskets ånd skrider så vidt frem, eller individuationen skrider så vidt frem, at jeget, ånden, trænger ind i det følelsesmæssige, så siger man i Rudolf Steiners terminologi, at mennesket er nået til følelsessjælens trin. Nu kan denne individuation imidlertid trænge endnu dybere ind i mennesket, sådan så mennesket ikke bare bliver i stand til at opleve verden gennem følelsen, men også gennem forstanden. Nu siger man, at mennesket er nået til forstandssjælens trin. Det er de to ældste brødre, forstandssjælen og følelsessjælen. Men så kan individuationen gribe endnu dybere ind i mennesket, sådan så det trænger helt ud i det legemlige, ud i viljen. Viljen giver sig jo altid udtryk i vores lemmer, at vi handler spontant, at vi tramper, at vi bruger vores hænder, at vi bruger vores krop.
Det er den tredje bror. Nu er man nået til det, der hedder bevidsthedssjælen. Og det er den, som ejer bevidsthedssjælen, som er fremtidstypen. Han er overset i første omgang, denne askepuster. Men han skal få prinsessen en gang. Eventyrene handler ofte om en gammel far, en gammel konge, som er svag. Han sender sin søn ud i verden, for eksempel efter livets vand. Kongen har jo guldkronen på hovedet. Og hvad betyder nu det? I gamle dage ragede menneskets livslegeme eller menneskets æterlegeme noget uden for menneskets krop, og især oppe i hovedregionen. Og det gjorde, at mennesket havde det såkaldt atavistiske eller arvede klarsyn. Kongekronen, guldet omkring hovedet, det er et symbol på dette. Det er glorien for øvrigt også. Det er derfor, Jesus fremstilles med en glorie, eller apostlene med en glorie. Det betyder, at de kunne skue ting, som var skjult for almindelige mennesker. Og rent faktisk har det været sådan, at i kongeslægterne, der vogtede man det blå blod. Der vogtede man klarsynet. Man sørgede for hele tiden at gifte mennesker med hinanden, som havde disse gamle blodskræfter. Sådan så kongen, kongens børn, børnebørn osv. kunne fortsætte i en ubrudt linje med dette klarsyn. Jeg har ladet mig fortælle adskilligt af en dame, som var gift ind i det svenske kongehus, og hun var klar over dette, at de fleste konger, i hvert fald før hende, har kunnet se mangt og meget, som har været skjult for andre mennesker. Vi kan jo også se i sagaen for eksempel, at Njal på Bergtorsvold var en særlig stor høvding, fordi han var fremsynet. Dermed menes, at han kunne se, hvad der ville ske i fremtiden. Han var med andre ord synsk. Han havde denne spådomsgave. Det ville vi jo give meget til, at vores politikere havde i dag. Men det hører altså fortiden til, men der har man altså vogtet dette blå blod. Kongesøn, han skal først erobre kongemagten. Han kan ikke uden videre overtage det arvede kongedømme. Her er altså tale om en ny åndskraft, som skal fødes. Her tale om menneskets mere moderne bevidsthed. Alt det gamle og drømmeagtige, det skal vi forlade og trænge ind i den åndelige verden, ind bag fænomenerne ved hjælp af vores forstand. Og det er selvfølgelig en lang og vanskelig proces. Og det er blandt andet sådan noget, som eventyrene handler om. Nu er det jo ikke ligegyldigt, hvor eventyrene foregår hen. Et eventyr foregår måske på et bjerg, eller det foregår i en dal. Her er tale om dybe symbolske billeder. Vi hører for eksempel, at Jesus holdt en bjergprædiken. Det behøver jo ikke akkurat at betyde, at han sad på toppen af et højt bjerg. Men han var i en tilstand, hvor han var himlen særlig nær. Hans tale var derfor særlig ophøjet. Modsat betegner dalen det ydmyge sted, hvilket jo Brorson for eksempel har fat på i sin salme, roserne vokse i dale. Der får vi barn Jesus i tale, som der står i den yndigste rose er funden.
Hvis eventyret foregår i et hus, i et slot, eller for eksempel et tårn, så er der tale om menneskets krop. Huset, det er jo det, som vores sjæl og vores ånd bor i. Meget tydeligt er dette i eventyret om Tornerose. Tornerose er et eventyr, som både handler om menneskehedens vej fra det arvede klarsyn frem mod det moderne, den moderne tænkemåde, og det handler også om det enkelte menneskes vej. Nu først det arvede. I begyndelsen af eventyret, der hører vi, at dronningen gerne vil have et barn. Hun længes efter, at en ny sjælelig kraft skal fødes. Men man er stadigvæk i kontakt med alt det gamle og arvede. Man inviterer 12 feer, hvilket jo symboliserer dyrekrisens 12 billeder. Og man har guldtallerkener, det vil sige, man kan modtage den visdom, som kommer fra stjernerne. Men der er en 13. fe, som man glemmer. Det var en magt, som kommer ind i menneskeheden, tydeligt skildret i Bibelen, i syndefaldsmyten, som slangen. De gamle nordboere kendte også denne forførende magt. De kaldte den Loke. Rudolf Steiner kalder denne magt for den luciferiske magt. Den giver mennesket evnen til at skelne, evnen til at skelne mellem godt og ondt. Men den vil også gerne friste mennesket til at løfte sig ud over sig selv. Goethe har jo i sin Faust sagt om djævlen, eller han lader ligefrem djævlen sige, Mephistopheles sige, Ich bin ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Det onde er ikke udelukkende ondt, eller, som eventyret siger, det er en dårlig vind, der ikke blæser noget godt med sig. For ved at mennesket blev i stand til at skelne mellem godt og ondt, løsrev det sig fra den guddommelige sammenhæng og kom til at stå på egne ben. Det blev henvist til sin egen tænkning. Der er altså tale om, at der skal fødes en tænkning i mennesket. Denne 13. fe, som man har glemt at invitere med, det er den nye kraft, tænkningens kraft, som til at begynde med opleves som ond. Hun spår, at Tornerose skal stikke sig på tinden og falde i en 100-årig søvn. Nu bliver Tornerose 15 år gammel. Og da hun er 15 år gammel, går hun op i tårnet. Tårnet kan man finde noget tydeligere billede på det oprejste menneske. Deroppe i tårnet, der sidder den grå dame og spinder. Vi taler alle sammen om, at vi har de små grå celler, og de sidder her øverst oppe i tårnet. Og man taler om, at et menneske spinder, eller det er noget væv, det siger. Foredragsholderen kunne ikke rigtig bevare tråden, osv. Vi har faktisk i sprogets billeder mange hentydninger til, hvad det vil sige at spinde. Tornerose er 15 år gammel, og her kommer egentlig det enkelte menneskes aspekt ind i det hele. Når vi er 15 år gamle, så løsriver vi os fra vores forældre,
eventyret siger, at kongen og dronningen ikke var hjemme. Mor og far virker ikke mere. Og så stikker hun sig. Og så falder hun i en dyb søvn. Man vender sig mod det indre. Og udenom, der vokser der nu en vældig tornehæk op. Men findes der egentlig noget bedre billede på, hvad der sker med det unge menneske i puberteten? At man stikker og river og er aggressiv for at værne sig selv, for at skjule denne proces, som nu finder sted her i det indre. Men det bliver jo ikke ved. En skønne dag i tidens fylde, så er alle tornene omskabt til blomster, blomstrende roser, og så kan prinsen bryde igennem, og han vækker nu tornerose med sit kys. Hvor prinsen kommer fra, det siger eventyret ikke noget om, men det er altså en åndelig kraft, som har søgt tornerose, og nu finder denne Unio Mystica sted, som jeg allerede har talt om. Land kontra vand. Hver eneste aften, så begiver vi mennesker os ud på dybt vand. Vi skubber vores båd fra land. Vi forlader den faste genstandsverden. Og vi begiver os ud på drømmenes, det ubevidstes store hav. Og der kaster vi måske nettet i vandet og fanger fisk. Og de fisk, som vi fisker op af havet, det er de drømme, som vi får fat i. De drømme, som vi husker. Eventyret om fiskeren og hans hustru eller konen i muddergrøften, det handler jo netop om en åndelig kraft, som ligger under for det begærfyldte i sjælen. Min hustru Ilsebil vil ikke det, jeg gerne vil. Og så lader han sig som en anden pertot gang efter gang drive ned til havet og beder om større og større ting. Skønt havet, det ubevidste, sender ham den ene advarsel efter det andet. Prøv at læse eventyret. Først er der havblik. Næste gang han kommer derned og ønsker noget mere, der er der straks noget mere bølgegang, osv. osv. Indtil der til sidst er en orkan, så træerne bliver rykket op med rode, og dog går han ned og brøler imod havet, at hun vil være vor herre. Faktisk et meget, meget vist og dybt eventyr. Skoven. I skoven, der vokser jo mangt og meget. Skove i gamle dage var jo helt anderledes uplejet, end de er nu. I dag står træerne jo i geled, og de bliver udtyndet, og det hele er så forstmæssigt plejet. Men for nogle hundrede år siden, der var skovene sådan urskovsagtige. Der var mange hundrede år gamle træer, nogen var hule, og nogen faldt om og blev fældet af vinden. Og det hele var et stort, frodigt vildnis. Sådan har vi mennesker jo også noget frodigt i os. Vort livslægeme. Vort æterlægeme. Sådan som Rudolf Steiner kalder det. Men der i skoven, der lever de vilde dyr. Og de vilde dyr, det er jo drifterne. Og nu må jeg tale en lille smule her om de eventyrsamlinger, som står til vores rådighed. Den eneste samlede udgave, man har til dato, er Grimms eventyr på dansk. Det er Carl Ewalds. Og den er meget tjusket, må jeg desværre sige. For eksempel i eventyret om Snehvide, der står der, at da Snehvide var 17 år gammel,
blev hun sendt ud i skoven. Nu har jeg læst den tyske originaludgave. Der står Sieben. Sieben, det betyder jo 7. 17 hedder 17. Hvis Snehvide havde været 17 år gammel, dengang hun skulle ud i skoven med jægeren, så ville de vilde dyr ikke være sprunget hende forbi. Så ville de have sønderrevet hende. Men nu er hun et uskyldigt barn på 7 år, og derfor springer de vilde dyr hende forbi. Og sådan, det kan vi måske tale lidt om bagefter. Altså, der er det ene tjuskeri værre end det andet, som i mange tilfælde gør, at eventyrene slet ikke er så dybe i deres billedsprog på dansk, som de burde være. Nå. Men vi kan godt, nu vi er ved Snehvide, tage en lille smule om det, som foreligger her. Snehvide, Tornerose og Rødhætte er egentlig tre eventyr, som hører sammen. De handler alle tre om det samme. Og man kan sige, at Snehvide fortsætter der, hvor Tornerose slap. Snehvide har også en ond magt, der lurer på hende. Det er Stemor. Og hun fordriver hende fra det gamle, arvede kongedømme. Snehvide må ud i verden. Men der tager hun jo unægteligt et hus i besiddelse. Hun får en bevidsthed om sin krop. Og der er hun sammen med dværgene. Og det er jo meget interessant, at dværgene, de er i huset om natten, men om dagen arbejder de inde i bjerget. Dværgene er altså stik modsat af, hvad mennesker er. Dværgene, de er elementarvæsener. De har store hoveder, det vil sige, de har en vældig høj intelligens. Men det er en intelligens, som er rettet mod jorden. Og det viser sig derved, at de har hætter på hovedet. De afgrænser sig i forhold til kosmos, i forhold til det himmelske. Og hos disse dværge er Snehvide nu længe. Men Stemoren får ram på hende, får hende til at dø. Tornerose skulle sove i 100 år. Snehvide skal også sove, og det skulle gerne blive en endnu længere søvn, synes Stemoren. Og derfor så kommer hun først med nogle bånd og berøver Snehvide åndedrættet, snærer hende til i snørelivet. Der kan dværgene hjælpe. Anden gang kommer hun og giver Snehvide en kam. Hun trænger giften ind i håret, men også denne gang kan dværgene hjælpe. Men tredje gang kan de ikke hjælpe, for der har Snehvide spist af æblet. Og æblet, det har jo altid været erkendelsens frugt. En frugt, som har trukket mennesket dybere ned i materialismen. Allerede Adam og Eva spiste jo af æblet og blev derfor drevet ud af paradiset. Og i moderne tid, der var der en mand, der hed Newton, som fik et æble i hovedet. Og det gav ham den tanke, at ting faktisk falder nedad. Det har man vidst i mange, mange, mange år. Men han var den første, der kom til at tænke på det. Det er egentlig interessant, at tingene falder nedad. Og så begyndte han at lave de berømte faldlov. Og dermed sank menneskene egentlig endnu dybere ned i materialismen, end de havde været før. Og så ser vi der til sidst det gribende billede. Der ligger Snehvide, og hun er død. Hun er død for sine dværge. Og hun ligger i en kiste af glas. Og hvor har vi nu det glas? Ja, det er ikke bare mine briller, men det er også de mikroskoper og kikkerter og alt det der, som den moderne videnskab har brugt. Og sjælen er tørret ud,
sjælelivet svinder ind. Men så kommer der jo denne vidunderlige kraft, prinsen. Han kommer som en Kristuskraft og befrier hende. Dværgene forærer ham jo Snehvide. Og så kan han opvække hende. Snehvide var sort, hvid og rød. Og det er nogle spændende farver. Sort som jorden. Vi har jo alle sammen jordens stof i os. Det ved vi. Vi har også den røde farve. Sjælens lune, varme glød. Jeg ser rødt, siger man, når man bliver virkelig vred. Men rød er jo også kærlighedens farve. Det er noget med sjælelivet at gøre. Den hvide farve, sneens hvide, krystalklare glans. Kold, krystallinsk, gennemsigtig. Det er ånden. Snehvide består af legeme, sjæl og ånd. Det er et eventyr, som handler om menneskehedens og det enkelte menneskes inkarnationsvej. Der er det jo også spændende at tænke over, at vi har en fugl, der hedder storken, som jo også er sort, hvid og rød. Og i gamle dage, der troede man, at de små børn kom med storken. H.C. Andersen og Ingemann, de troede jo på sin vis på storken, selvom de godt vidste, at menneskets fysiske oprindelse var af en anden art. Og dette billede, at storken henter de små børn i mosen, det viser jo, at menneskene har levet et sted, før denne sjælefugl kommer og bringer dem nøjagtigt derhen, hvor de skal være. Altså her tale om sjælens præeksistens i et barnligt billede. Men nu har vi været i på en del steder. Nu vil vi gå til nogle flere af erhvervene. Jeg vil tale lidt om skrædderen. Skrædderen klipper ting i stykker, og skrædderen syr dem også sammen igen. Han er en lille, vims, fifi fyr. Og hvad symboliserer nu skrædderen i mennesket? Han symboliserer det her. Analyse og syntese. Menneskets forstandskræfter. Det er derfor, skrædderen er i stand til at narre de store, dumme kæmper. Men da skrædderen kommer i himlen, så er det ikke så godt. Det er han altså ikke moden til. Der er et dejligt eventyr, der handler om skrædderen i himlen, hvor herre og apostlene er ude at gå i paradisets have, og Sankt Peter, som er en mand, man kan snakke med, lukker så skrædderen ind. Han må jo så ikke lave nogen ulykker, nej, det skal han også nok lade være med. Men han kan jo selvfølgelig ikke lade være at kravle op på herrens trone. Og hvad ser han? Dernede på jorden, der er der sådan en gammel kælling, der går og vasker, og nu negler hun et par stykker vasketøj. Han bliver rasende, snupper herrens fodskammel og kyler den efter konen. Au, det var ikke så godt. Den kommer ikke igen. Han render hen og gemmer sig bag døren. Så kommer herren ind. Hvem har smidt min fodskammel væk? Der må være kommet nogen. Nej, det er der ikke. Jo, der må være kommet nogen. Nå ja, siger Sankt Peter, jeg lukkede sådan en lille uskyldig skrædder ind. Så må skrædderen jo frem. Ja, det var jo godt nok ham, der havde smidt skammelen efter damen dernede. Og så siger herren til ham, pak dig bort. Her har du ingenting at gøre. For hvis folk som dig slap ind i himlen, så ville jeg snart hverken have stole, borde, bænke eller skabe eller noget som helst. Og så må skrædderen gå til landet, vente lidt, hvor de gode soldater bor. Og det vil sige så meget som, at når han har forvandlet sig, så kan han komme ind i himlen. Men ikke før. Uforvandlet kan
kan han ikke komme der. Et andet erhverv, som er meget beslægtet med skrædderens, det er brændhuggerens. Når vi siger om et menneske, at det er en pindehugger, så mener vi sådan en, der er hårkløver, spalter begreber. Og sådan en hårkløver har vi netop i eventyret om Hans og Grete. Når menneskets sjæl bliver tør og materialistisk, så svinder sjælelivet hen til ingenting. Den gode mor dør, og børnene får en stedmor. Og en stedmor betyder egentlig en stiv mor. På svensk hedder det ligefrem styvemor, betyder en stiv mor. Hun er hjerteløs, og hun vil ikke have børnene i huset. Det nye, vordende sjæleliv og den nye vilje, Hans, de to, som hører fremtiden til, de skal smides ud i skoven. Og der kommer de så i heksens vold. Og hvad er nu heksen? Heksen har været ung og smuk en gang, men nu er hun gammel, kroget og forbenet. Hun har levet alt for længe. Hun længes efter at blive forvandlet. I et andet eventyr, som hedder Trommeslageren, kan man ligefrem se, at heksen glæder sig over at blive kastet ind i ilden. Ah, det skal gøre de gamle knogler godt med denne varme, siger hun. Og i eventyret om Hans og Grete ser vi da også, at heksens forvandling, heksens brænding er noget godt. For i samme øjeblik, som heksen bliver brændt, så dør stemmoren. Vi ser altså i kompositionen, at der var en forbindelse mellem stemmoren og denne heks. Hans, han er kommet mest i heksens varetægt. Han er faldet for det gamle, det atavistiske. Heksen er blind, næsten. Hun har røde, rindende øjne, står der. Hun ser ikke verden omkring sig, men hun har en fin næse. Hun har sporsans. Grete, derimod, hun kommer ikke i heksens bur. Og det er også hende, der kan bringe frelsen. Hun kan smide heksen ind i ovnen, så heksen brænder, og hun kan få Hans ud af buret. Hvad ovnen er, det vil jeg tale om under gennemgang af eventyret om mor Hulda. Nu forlader børnene heksens hus, og for at komme til deres fars hjem, må de hen over en sø, som er spejlblank. På denne sø er der en hvid and, uskyldens symbol. Og den fører dem nu hen over søen. Og det viser os, at nu er den fuldendte harmoni oprettet. Og da børnene kommer hjem, er jo så også stedmoren død, og faren er meget glad for at modtage sine børn, og de kan leve lykkeligt til deres dages ende. Eventyret om mor Hulda handler jo om en kvinde, der har to døtre. Den ene er grim og doven, den anden er smuk og flittig. Men den flittige pige er steddatteren, og derfor kan hun ikke lide hende. Men den grimme og dovne holder hun meget af. Den flittige pige må hver dag sidde ude ved brønden og spinde. En dag har hun spundet så meget, så tenen er blevet ganske blodig. Og for nu at gøre uldtråden hvid igen, dypper hun den ned i brønden. Så er hun så uheldig at tabe tenen.
Og nu får hun befaling til at springe ned i brønden og hente den. Det gør hun så. Hun vågner op på en vidunderlig eng med blomsterduft og fuglesang. Og der kommer hun så til et sted, hvor der er et træ, et æbletræ. Hun skal ryste æbletræet, for ellers vil grenene knække. Det gør hun. Og hun samler æblerne sammen og lægger dem i en dynge. Så kommer hun til en ovn, og ovnen siger, at hun skal tage brødene ud. Og det gør hun. Og så kommer hun til et hus, hvor der bor en gammel kone. Og konen har hugtænder og ser farlig ud. Og først bliver pigen bange. Konen, det er mor Hulda. Mor Hulda siger, hvis du vil tjene mig trofast, og især ryste mine senge, så fjerne flyver, og det så sniger det oppe på jorden. Og hvis du vil gøre det, så skal du få en god løn. Og pigen er god og flittig hos mor Hulda. Men en skønne dag opdager hun til sin forundring, at hun længes hjem. Det tjener dig til ære, siger mor Hulda, og hun fører pigen hen til en port. Og i det pigen træder ud igennem porten, så risler der noget ned over hende. Og nu står hun på pladsen foran huset, og henne ved brønden sidder hanen og galer, kyklig kyge, den gyldne jomfru er kommet til by. For pigen er nemlig blevet forgyldt fra top til tå, og forgyldningen går aldrig mere af hende. Nu vil den dovne søster også ned til mor Hulda og tjene. Men hun gider ikke spinde, så blodet springer ud af neglene. Hun stikker sig bare på tenen, smider tenen i brønden og springer bagefter. Hun gider ikke ryste æbletræet. Hun gider heller ikke tage brødene ud af ovnen. Og hun går dristigt hen til mor Hulda og siger, at der vil hun gerne i tjeneste. Den første morgen står hun op. Den anden morgen kniver det meget, og den tredje morgen kan mor Hulda overhovedet ikke få hende ud af sengen. Og så siger mor Hulda, hun må vist hellere tage hjem, og det synes pigen er fint, for nu skal hun have sin løn. Men da hun træder igennem porten, så er det noget andet, der risler ned over hende. Det er bag. Og det går ikke af hende, så længe hun lever. Og hun bliver så af hanen modtaget med kyklig kyge. Den skidende jomfru er kommet til by. Rudolf Steiner har engang sagt, at et hvert eventyr har mindst 5 forskellige tolkninger, som alle er rigtige. Og jeg vil nu forsøge at give et par tolkninger af eventyret om mor Hulda. Man kan jo først og fremmest tyde det som en årstidsmyte. Nede under jorden, der er der frugtbart og frodigt. Og det, der foregår dernede, det giver så nedbøren oppe over jorden. Når man ryster dynerne dernede, så sner det. Det at springe i brønden, ja, det skulle så være efteråret med bladenes fald. Og det at komme ud af porten, det skulle så være spiring, forårets fødsel. Man kunne også tyde det på den måde, at opholdet hos mor Hulda betyder søvnen. De fleste mennesker har nok oplevet falddrømmen, når de falder i søvn. Ja, man siger jo lige frem, at man falder i søvn. Det føles som om ens legeme bliver tungt og falder fra en ned i søvn. Man taber tråden, man taber tanketråden, og man genoptager den først næste morgen, når man træder ind, træder ind i dagen igen, igennem morgens, igennem opvågningens port. Der får man så tanketråden igen, og man genoptager livet fra dagen før. Men jo nu rigtig nok med nogle gode frugter af alt, hvad man har gjort.
Hvis man nemlig har spundet flittigt, så er man også flittig, når man kommer ind i søvnen. Man høster æbler, erkendelsens frugt. Man kommer til ovnen, og der får man brød. Brød betyder næring. Og ovnen, det er hjertet. Ovnen i mennesket, den sidder her. Ja. Man kunne så også tyde myten på en helt tredje måde. I det, man kunne sige, at det, at man springer i brønden, det er dødsfaldet. Nu er det livstråden, der går tabt. Og når man så træder ud af porten igen, så fødes man. Så får man tingen med tråden på af mor Hulda. Livstråden genoptages. I denne tolkning er det altså et eventyr, som handler om reinkarnation og karma. Nu kan man jo imidlertid sige, at ingen af de tre tolkninger strider imod hinanden. Tværtimod, man kommer ned i dybere og dybere og dybere lag af eventyret. I eventyrene optræder der mange dyr. Der optræder ulve, ræve, bjørne, løver, mus, katte, hunde og hvad ved jeg. Dyrene repræsenterer instinktive kræfter i mennesket. Når man siger om et menneske, han er en ræv, så mener man jo ikke, at det er en ræv rent bogstaveligt, men man mener, han er den personificerede snuhed. Når man siger om en, at han er en bjørn, så mener man et godmodigt, klodset menneske, som gør sine venner bjørnetjenester. Tjenester, man helst vil være foruden. Et dyr af en særlig karakter er ulven. Ulven optræder jo for eksempel i Rødhætte og i De Syv Gedekide. Ulven sluger Rødhætte. Ulven sluger De Syv Gedekide. De kommer ind i mørket. Det er den samme søvn, som Snehvide og Tornerose gennemgår. Hvad er nu ulven for noget? De gamle nordboer kendte den allerede. De kaldte den Fenrisulven. Og når Ragnarok kommer, så skal Fenrisulven løbe hen over jorden, og med den ene kæbe tager den skove, byer og mennesker, og med den anden kæbe tager den stjerner, sol og måne. Og den skal endda sluge Odin. Kun Vidar, den tavse as, han som aldrig har sagt noget, og som derfor aldrig har løjet, kun han kan overvinde den, og kan vride dens kæber af led. Denne store løgneulv, det er materialismens ulv. Det er den åndskraft, som Rudolf Steiner betegner som Ariman. Det onde er altså et dobbelt væsen. Det er Loke eller Lucifer på den ene side. Det er Ariman, Fenrisulven, på den anden side. Rødhætte er jo en sød lille pige, som har en rød hætte. Og den har hun fået af sin bedstemor, som er gammel og svag. Denne hætte afgrænser Rødhætte i forhold til kosmos. Og den er rød, den har blodets farve. Den har altså noget at gøre med det arvede. Det er en instinktiv tænkning, en instinktiv følelse, som stammer fra bedstemor. Hun er syg, ligesom den gamle konge. Hun ligger i et hus,
der står under tre egetræer, det udlæses i mange eventyr, men det er nu ganske vigtigt. Disse tre egetræer, de er symbolske. Druiderne, de havde altid tre egetræer stående foran deres hus som tegn på deres indvielse. Og nu går denne lille pige ud i skoven, og der møder hun ulven. Og med sine instinkter kan hun ikke gennemskue, hvad det er, hun står overfor. Instinkterne, den instinktive følemåde, som hører til den røde hætte, er ikke nok. Derfor lader rødhætte sig narre. Hun ser pludselig blomsterne og skønheden. Hun får øjne for yderverdenen. Men derved lader hun sig jo også lokke på vildspor, sådan så ulven får tid til at gå ud og opsluge den gamle bedstemor. Og ulven opsluger så også siden rødhætte. Men heldigvis ender eventyret jo ikke der. I det der kommer en jæger. Jægeren er altid en meget målbevidst åndskraft. Han skyder dyrene i skoven, altså han kan nedlægge drifterne, han kan sejre over det instinktive, og han har saksen, den dobbelte kniv, hvormed han kan åbne ulvens mave og få rødhætte ud. Og kniven står for erkendelsen, erkendelsens sværd, erkendelsens våben. Interessant er det også, at i ulven og de syv gedekid, der får ulven sten i maven. Kan man tænke sig noget mere genialt billede på materialisme? Ulven knuses under stenenes vægt, den trækkes ned i brønden og dør. Der er det så også jægeren, der har lagt sten ind i maven på ulven. Og der er kun et af de syv gedekid, der overlever. Det er det gedekid, som er hoppet ind i urkassen. Uret siger tik, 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 ligesom vort hjerte. Det eneste, der altså overlever ulvens angreb, det er hjertekræfterne. Derfra skal sejren hentes. Og så fra jægeren, fra denne erkendelse, som gennemskuer ulven, som kan overliste den og overvinde den. Æslet er også meget interessant. Æslet symboliserer som regel menneskets krop. Frans af Assisi kaldte lige frem kroppen for æslet. For eksempel da han skulle dø, sagde han: "Broder æsel vil ikke bære mig mere." Der har vi jo det spændende eventyr om de Bremer stadsmusikanter. Nederst der står æslet. Oven på æslet der står hunden, så kommer katten og allerøverst hanen. Allerede i middelalderen har man altså vidst, at mennesket var en flerledet størrelse. Det bestod af fire led: kroppen, og så hunden, som står for livskræfterne, livslegemet, katten, det snedige, nervebetonede, det er astrallegemet, og så hanen øverst oppe, det vågne jeg. De fire dyr, de opdager, at der er røvere i huset, og smider altså røverne ud. De fire dyr, de har gennemlevet en art forvandling under deres vandring. De har jo gennemgået mange trængsler. Det er jo ikke med deres gode vilje, at de finder på at tage til Bremen og blive stadsmusikanter. Og blandt andet har de jo siddet i et træ. Træet symboliserer ofte
nervesystemet. Og der har de jo også siddet i denne rækkefølge: æsel, hund, kat, hane. Og hvem er så røverne? Ja, det er nogle kræfter, som bare tager til sig. Røver sanseindtryk dagen lang, men aldrig nogensinde vil give verden noget til gengæld. Disse røvere, de drives nu ud af huset, og nu tager så de åndskræfter, som har gennemgået en lutringsvej, de tager huset i besiddelse. Det er sådan set også et meget interessant billede. Dværgene har vi talt om, men deres modsætninger, det er jo kæmperne. Kæmperne kan betegne nogle stærke, legemlige kræfter. Der kan også være tale om naturkræfter. I mange gamle sagn kan man ligefrem se, at det er det, der er ment. For eksempel i de mange sagn, vi har i Danmark om, at trolde eller kæmper har kastet sten efter kirkerne. Hvor er de sten kommet fra, sådan i fysisk forstand? Ja, det er jo isen, der har ført dem med sig. Altså kæmpen som et billede på disse umådeligt stærke naturkræfter. Som skrædderen, den analytiske kraft, dog kan overvinde. Jeg har talt om, at eventyrene har været truet. For øjeblikket er eventyrene inde i en vældig opvurdering. Pædagoger, psykologer er for tiden ved at mene meget godt om eventyrene. Og jeg tror ikke, at det er derfra, at angrebene i fremtiden vil komme. Angrebet på eventyrene vil komme et helt andet sted fra. I USA har man nu børn, som kommer i skole og hører eventyr, og så siger de til lærerinden: frøken, jeg ser ingenting. De har siddet foran fjernsynsskærmen altid lige siden de var små. De har aldrig nogensinde lært at skabe indre billeder. De kan kun opleve eventyr, når man viser dem eventyrene som tegneserier. Og der har vi måske noget af forklaringen på, hvorfor tegneserierne går deres sejrsgang, samtidig med, at fjernsynet vinder frem. Men hvad vil det betyde for menneskeheden fremover? Ja, vi ved jo, at der vil komme mere og mere fjernsyn, mere og mere video osv. Det vil snart være muligt at sidde og se på 3 flimmerkasser ad gangen i 20 af døgnens timer, hvis ellers man kan holde sig nogenlunde vågen så længe. Men hvad vil det bevirke? Hvordan vil den menneskehed blive, som vokser op uden indre billeder? Vil de være i stand til at tænke skabende tanker? Vil de være i stand til at være åndeligt produktive? Ja, det kan man jo spørge sig selv om. Vi vil få det at se. Men vi kunne måske alle sammen gøre et eller andet for at denne udvikling ikke skal afspore menneskeheden fuldstændigt.